Hvad så alle sammen, og velkommen til den her vlog. Jeg plejer ikke helt at lave en vlog, men altså... Ja, vi laver sgu bare en i dag. Ja. Jeg lige kørt hjem til en, der hedder Asger, det er mine venner, som hvis jeg ser min nye Insta-klip, som I sikkert ikke har. I kan lige følge mig hernede. Kommer lige hernede eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvor fuck det kommer. Men der kan I lige følge mig og ham. Det kommer nok også dernede. Ja, vi har lige filmet nogle klips i dag. Og så er jeg lige kommet hjem til ham. Han bor ikke så langt væk fra mig. Han har sådan en rampe, og han skal lige spise nu. Så ja, jeg skal bare begynde at tage nogle af ramperne ud. Og hvis I synes, kvaliteten er lidt dårlig på det andet kamera, ja, så bliver det lavet op på torsdag. Så der kommer vand ind i mit ja, telefonretter. Ja, men så på torsdag, så får jeg min mors iPhone 5S. Så bliver det bedre kvalitet. Så, men ja, lad os da bare lige få nogle ramper ud og få nogle clips. 6. Så fik jeg lige en af ramperne ud. Jeg gider ikke tage den store ud. Den store half, eller hvad fanden hedder det? Flyout. Og det tager den lille ud, så lad os bare få nogle chill clips. Jeg er ret træt, så jeg varmer lige lidt op. Så jeg skal bare se dem. Så er jeg sgu ud! Yay! Ja, og han har en anden udrammet. Skal vi have den ud? Hvis din far gider. Ja. Okay. Jeg kan fucking ikke op. Jeg kan ikke lægge den ud. Så skal vi have nogle klips på rampen. Så lad os bare gøre det. Ja, okay. Fuck, hvor sygt. First try. Og det har faktisk ikke kørt i fucking lang tid. Men jeg skal også køre noget tramp scooter. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke lander den triple. Jeg er bare overhovedet ikke i gang. Men altså, shout out til Skatepro for katten. Og shout out til alle andre, for at de ikke bruger større set. Det er meget lille, så... Ja, jeg skal også hoppe noget tramp på en slam. Lort. Ja, okay. Lad os bare gøre det. Jeg ved faktisk ikke helt, hvorfor er vi her. Tramp school. Yeah, let's go. Det var det for den her vlog. Første vlog. Jeg klarer ikke så godt på det her trash school, jeg er ikke vant til det. Men ja, vi ses bare næste gang. Så, see you guys.